Goddag og velkommen til Maria og Sofie Show. Vi er tilbage med alt det sjove, som vi havde fra sidste gang. Det er bare nogle nye ting, dem her. Det er meget rart at vide, ikke? Sådan det ikke er det hele tiden med dem. Det samme er med den her sige så det jeg skulle have sagt. Og vi har endda drikket til med, så man har en rigtig tv-show. Jeg er også et rigtig Ja, det var også det. ja. Men i så fald, så skal vi snakke om sagerhoveder og kæmpehoveder. Blandt andet, så kunne Lili tænke selvmord i Kiggendblad. De er fra uge 4, 21. januar 2009, forsiden. De lavede selvmord. Ja. Hun er i hvert fald sådan lidt vigtig, når jeg kom. Det vil jeg i hvert fald synes. Så der er sådan mærkelige hovedformer. Ja, det kender vi. Vi så jo ikke så meget det. Det var også meningen. I kan ikke lytte til hende. Hun er fuld af løgn. Men det er en bitch. Ej, det er vi faktisk ikke. I hvert fald bare en lille. Ja. Det er i hvert fald lille for at vide sådan. Og det er tit. Måske lidt halvt. Ja. Jeg kan også godt lige vide, hvor mange der ikke har eller sagt, ikke til os, men sagt, vi er nogle bitches. Men vi kan lide det. Det er sådan bare det, vi har skabt på. Senere i dag, så skal vi også lave en musikvideo. Wow. Vi har masser af videoer, og vi skal lave musikvideo. Og vi skal lave i aften skal vi have. Men det er jo ikke en nyhed. okay, det hørte I ikke, okay? Ja, det går bare skide godt. Vi er fuldt. Det var så godt sagt. Og det er også ja, men i hvert fald ved jeg, for de bliver så fordi jeg mister det. Jeg skal i hvert fald lave en masse om alt, hvad der er sket, og alt, hvad der skal ske. Og det er det. Igen. For aften er noget, vi ikke nævner her i programmet. Og det kan godt være, at det kan virke lidt stødende for nogen. Vi ved det, vi har prøvet det før. Altså, at det virker stødende for nogen.